Sonofon, god aften. Det er Sonofon, god aften. Sonofon, god aften. Sonofon, god aften. Ja, jeg ved godt, den er langt ude, du, men jeg har hørt, at man kan holde Jyllandsposten i sin mobiltelefon. Ja, hvis du har Sonofon som telefonselskab. Nå, hvad holder man så avisen op til øret, eller hvad? Nej, hvis du abonnerer på vores og Jyllandspostens nyhedstjeneste, ja, så får du de korte nyheder op på skærmen på din mobiltelefon. Nå. Okay. Du kan også få for eksempel vejrudsigten, ja, sportsnyt eller andre ting. Jo, men altså, nu plejer jeg jo at fyre op i min pejs med avisen, ikke? Men altså, det må da blive edderdyrt, hvis jeg skal tænde op med mobiltelefon. Ja, men Sononews er også kun tænkt som et supplement til din avis. Nå, du mener sammen med brændet. Så er festen, ikke?